Nu skal du høre historien om den lille havfrue. Du kan selv følge med i din bog. Når du hører denne lyd, skal du blade om på næste side. Og så begynder historien. Der var engang en lille havfrue, som hed Ariel. Hun elskede at udforske de skibsvrag, der lå på bunden af havet. Ariel vinkede sin legekammerat en lille tyk fisk hen til sig. Kom nu, Tommy. Jeg er sikker på, at det her gamle skib har en masse skatter ombord. Jo, ja, det er flot. Og lad os så komme væk. De bange buks. Følg nu efter mig. Da de svømmede rundt inde i skibet, opdagede Ariel noget rustent sølvtøj. Du godeste. Har du nogensinde set noget så vidunderligt? Ariel svømmede op til havoverfladen og fandt sin mågeven. Skralle, ved du hvad det her er? Hun viste ham gaflen. Ud fra min store viden om mennesker ser jeg straks, at det er en dingelhopper. Sådan en bruger mennesker, når de skal ordne deres hår. Tak, Skralle. Den passer lige til min samling. Ariel dykkede ned til en grotte under havet, hvor hun gemte sine skatte fra menneskeverdenen. Hun skjulte sin samling, fordi hendes far, havkongen, forbød havfolket enhver kontakt med mennesker. Samme aften så Ariel nogle mærkelige lys, som glimtede over havet, og hun svømmede op for at se, hvad det var. Fra havoverfladen stirrede hun måbende på et fyrværkeri, som glimtede over et stort sejlskib. Skralle fløj rundt mellem de farvestrålende lysglimt. Sikke et sjov, var smukke. Der er fødselsdagsfest for et menneske, som kaldes prins Erik. Ariel glemte sin fars forbud og kiggede på den unge mand på dækket. Jeg har aldrig set et menneske så tæt på før. Han er meget smuk. Ombord på skibet bad Eriks rådgiver onkel Grimsby mandskabet om deres opmærksomhed. Det er mig en ære at overrække vores kære prins en meget værdifuld og meget stor fødselsdagsgave. En marmorstatue, som ligner ham på en prik. Jeg havde selvfølgelig håbet på, at den skulle være en bryllupsgave. Prinsen så væk og stirrede ud over havet. Åh, hold nu op, onkel. Den rette pige findes derude. Et sted. Langt nede under havet brugte den onde havheks Ursula sin magi til at udspionere Ariel. Næh, ser man det? Den store havkonge Tritons datter er forelsket i et menneske, endda en prins. Det vil hendes far elske. Det har han rigtig godt af, den usle gamle tyran, som forviste mig fra sit palads. Bare fordi jeg var lidt ambitiøs. Men den stædige forelskede tøs kan bruges til min hævn over Triton. Hun vil være den ideelle madding, når jeg skal fange hendes far. På havet brød der pludselig et frygteligt stormvejr løs. Prinsen overtog kommandoen. Alle mand på dæk! Reb sejlene! Uden varsel blev skibet ramt af et stort lyn, og onkel Grimsby gled hen over dækket. Erik, pas på! Masten knækker! Ariel så forskrækket til. Erik er faldet over bord. Jeg må redde ham. Med stormen virvlende omkring sig ledte Ariel desperat efter Erik. Hvor er han henne? Hvis jeg ikke snart finder ham, så... Åh, der er han jo! Under havoverfladen fik Ariel øje på den bevidstløse prins. Han synker hurtigt. Jeg må redde ham op af vandet, før han drukner. Hun greb fat i Erik, og med stor kraftanstrengelse lykkedes det hende at trække ham op til overfladen. Da stormen lagde sig, trak Ariel den bevidstløse prins op på land. Han trækker stadig vejret. Åh, så lever han. En jamaikakrabbe pilede hen over sandet. Det var Sebastian, havkongens hofkomponist. Ariel, gå væk fra det menneske. Du ved nok, at din far har forbudt enhver kontakt med dem. Jamen Sebastian, hvorfor må jeg ikke blive hos ham? Hvorfor kan jeg ikke være en del af hans verden? Hun så forelsket på prinsen, mens hun sang om, hvor dejligt det kunne være, hvis de to altid kunne være sammen. Et øjeblik senere var Ariel tilbage i vandet,
og onkel Grimsby knælede ved siden af Erik. Du morer dig nok med at sætte mine nerver på højkant, hva'? Onkel, en pige reddede mig. Hun sang med den smukkeste stemme. Jeg tror, du har slugt lidt for meget saltvand. Kom, Erik. Nu skal jeg hjælpe dig på benene. Hjemme i koralpaladset lagde Triton mærke til, at Ariel svømmede drømmende omkring. Havkongen tilkaldte Sebastian og sagde smilende. Du har skjult noget for mig. Jeg kan se, at Ariel er forelsket. Jeg prøvede at stanse hende. Jeg sagde, hun skulle holde sig væk fra mennesker. Mennesker? Er Ariel forelsket i et menneske? Triton fandt Ariel i hendes grotte. Hun sad og stirrede på statuen af Erik, som Tumle havde fundet efter stormen. Hvor tit har jeg ikke sagt, at du skal holde dig væk fra de fiskeædende barbarer? Mennesker er farlige. Men far, jeg elsker Erik. Jeg siger dig, Ariel. Jeg skal nok sørge for, at du kommer på andre tanker og gør, som jeg siger. Havkongen svingede sin træfork og ødelagde alle hendes skatte. Så for han afsted, og Ariel begyndte at græde. Mens hun sad og græd, gled to ål hen til hende. Du skal ikke være bange. Vi kommer fra en, som kan hjælpe dig. Ariel fulgte med dem hen til Ursulas grotte. Mit kære barn. Jeg har ikke set dig, siden din far forviste mig fra sit hof. For at vise, at jeg har forbedret mig, vil jeg give dig 3 dage som menneske til at vinde din prins. Før solnedgang på den 3. dag skal du få ham til at kysse dig. Hvis han kysser dig, er han din for evigt. Hvis ikke, så tilhører du mig. Ariel tog en dyb indånding og nikkede. Havheksen smilede ondskabsfuldt. Åh, det havde jeg nær glemt. Vi har ikke talt om betalingen. Jeg forlanger ikke så meget. Det eneste, jeg vil have, er din stemme. Sebastian, som var fulgt efter Ariel, for ud fra sit skjul. Du skal ikke høre efter, Ariel. Hun er en dæmon. Men Ursula havde allerede brugt sin magt til at indfange Ariels smukke stemme i en konkylie. Og nu forvandlede hun den lille havfrue til et menneske. Med Sebastians og Tumles hjælp brugte Ariel kajtet sine nye ben til at svømme ind til kysten. Der mødte hun prins Erik, som gik tur med sin hund. Ned, Max! Ned! Jeg er meget ked af det, frøken. Erik iagttog nøje Ariel, da hun trak sig væk fra hunden. Hør, vent lidt. Kender jeg dig? Har vi mødt hinanden før? Ariel åbnede munden for at svare, men hun havde glemt, at hun ikke havde nogen stemme mere. Prinsen slog øjnene ned. Kan du hverken tale eller synge? Så har vi vist ikke mødt hinanden før. Erik tog nænsomt Ariel ved armen. Jeg kan da i det mindste gøre det godt igen efter min hunds dårlige opførsel. Kom, vi går hen til paladset, så du kan blive vasket. På det kongelige palads blev Ariel vist ovenpå af oldfruen. Grimsby opdagede, at prinsen stod og stirrede trist ud af vinduet. Erik, vær nu fornuftig. Pæne unge piger går jo ikke rundt og redder folk, for derefter at forsvinde ud i den blå luft. Jeg siger dig, onkel, hun var virkelig. Bare jeg dog kunne finde hende. Næste eftermiddag tog Erik Ariel med ud på en rotur på lagunen. Sebastian svømmede nedenunder dem. Nu er der næsten gået 2 dage, og knægten har ikke engang forsøgt endnu. Hvordan skal hun dog få ham til at kysse sig? Måske kan det her hjælpe med til at skabe den romantiske stemning. Han begyndte at dirigere et kor af havdyr. Kys nu, pigen. Musikken virker. Erik læner sig frem for at kysse Ariel. Da prinsen lænede sig forover, tippede båden, og Erik og Ariel faldt i vandet. Fra sin havhule så Ursula, at de tumlede ned i lagunen. Det var i sidste øjeblik. Jeg kan ikke lade Ariel slippe så let. Hun begyndte at brygge en trylledrik. Snart tilhører Triton datter mig.
Jeg skal nok få havkongen til at sno og vride sig som en orm på en krog. Næste morgen fløj Skralle ind på Ariels værelse for at lykønske hende. Prinsen havde bekendtgjort sit bryllup. Henrykt over den gode nyhed skyndte Ariel sig nedenunder, men hun gemte sig, da hun så Erik præsentere en mystisk mørkhåret pige for Grimsby. Det var som om prinsen var fortryllet. Vanessa reddede mit liv. Vi skal giftes på skibet ved solnedgang. Ariel trak sig forvirret tilbage. Det var jo hende, der havde reddet Erik. Grædende flygtede hun ud af paladset. Sebastian fandt Ariel. Hun sad på kajen og kiggede efter bryllupsskibet, som forlod havnen. Pludselig landede Skralle med et bump ved siden af den. Da jeg fløj over skibet, så jeg Vanessas spejlbillede. Det er havheksen, som har forklædt sig. Og om halsen har hun konkylien, som indeholder Ariels stemme. Vi må have stanset brylluppet. Sebastian sprang i vandet. Tumle, hjælp Ariel med at svømme ud til skibet. Jeg henter havkongen! Ariel kravlede gennemblødt ombord på skibet lige før solnedgang, netop da Erik og pigen var ved at blive gift. Lige da Vanessa skulle til at sige ja, blev hun angrebet af Skralle og en hær af hans venner. I slåskampen faldt pigens konkyljehalsbånd ned på dækket, og Ariel fik sin stemme igen. Og nu talte Vanessa som havheksen. Erik, gå væk fra hende! Ariel smilede til prinsen. Erik, vi ville have fortalt dig det. Ursula grinede. Det er for sent. Solen er gået ned. Ariel følte sin krop forandre sig til en havfrue igen. Da hun dykkede ned i vandet, forvandlede heksen hende til en hjælpeløs havplante. Du er min havengel. Men bare rolig. Du skal kun være mading, så jeg kan fange din far. Jamen, der er han jo. Jeg vil gerne lave en aftale med dig, Ursula. Bare du ikke gør min datter noget. I det samme blev Triton forvandlet til en lille bitte plante, og Ariel fik sin havfruefigur igen. Ulykkelig stod Ariel foran Ursula, som nu var blevet havdronning. Pludselig kom prins Erik. Han affyrede en harpun mod havheksen, som ramte hende i armen. Ursula greb fat i kongens træfork. Dit lille fjols. Havheksen sigtede mod Erik, men Ariel skubbede hende så hårdt, at hun tabte træforken. Erik, du må væk herfra. Da de kom op til overfladen, skød Ursulas store fangerarme op af havet. Erik, vi er omringet. Pas på! Ariel gispede, da et enormt uhyre dukkede op. Det var havheksen. Hun brugte sine nye kræfter til at piske havet op til en dødbringende strømvirvel. Adskillige skibsvrag blev virvlet op til havoverfladen, og ombord på et af skibene stod prinsen. Da Ursula truende rejste sig over Ariel, sejlede Erik bovsprydet gennem havheksen, som blev til intetgjort. Med enorm kraft blev Erik slynget ind mod kysten. Mens prinsen lå bevidstløs på stranden, sad Ariel på et klippeskær og stirrede på ham. Triton og Sebastian iagttog hende på afstand. Hun elsker ham virkelig. Ikke sandt, Sebastian? Havkongen svingede sin træfork, og Ariel blev forvandlet til et menneske igen. Næste dag blev hun gift med prins Erik på bryllupsskibet. Da de kyssede hinanden, råbte både menneskene og havfolket i begejstring. Menneskene og havfolket var nu blevet forliget på grund af Eriks og Ariels kærlighed. En kærlighed så dyb som havet og så ren som en ung piges stemme. Ariel, hør nu på mig. Menneskets verden er et stort rod. Livet under vandet er bedre end noget af det, de har deroppe. Jeg søgrer sig altid grønnest i naboens fiskedam. Du siger, du vil op på jorden, men det er det synd og skam. Hernede i havets verden er alt det, du holder af. Og lykken for dig, hører jeg den. Hvad mere vil du da have? Havet er skønt. Havet er skønt. Alle er gode her i det våde. Alt er til pynt.
Oppe på land er jobbet hårdt. Solen er varm og livet kort. Her kan vi svømme, flyde og drømme. Havet er skønt. Og fiskene her er glade. Her plasker de nok så kægt. Deroppe bliver fisk så flade og spræller, når de bliver stegt. De holder jer i akvarier. Ja, det lyder helt barokt. Men det er kun for at bevare jer til den dag, hvor I bliver kogt. Åh nej, havet er skønt. Havet er skønt. Ingen bliver slået, renset af flået. Stoppe med grønt. Menneskene ser os kun som mad. Her er du fri og frisk og glad. Livsglæden bobler her mellem gobler. Havet er skønt. Havet er skønt. Her kan vi spille, tralle og trille. Dejlig musik. Lyt til en rocke og en stør. De har det fineste gehør. Føl melodien, hør harmonien. Havet er skønt. En ål slår på stål, en sej tager på vej. Makrel spiller selv på gælder og skæld. En tun på basun, en laks spiller saks. En torsk dræber dorsk i sol. En krebs bruger knips, en sild bliver heldig. En smelt og en held har rytme og sti. En brisling tager fat med træt, træt, ræt. Trompetvis giver et tru. Yeah! Havet er skønt. Havet er skønt. Når en sardin begyndte begyndt, er festen begyndt. Oppe på landet er kun sand. Mod os er dit i rene vand. Øster som klemmer op, de stemmer. Havet er skønt. Hver lille reje tager sin skandmeje. Havet er skønt. Hør vores snegle, tru-tru til vejle. Det er blandt andet, derfor er vandet. Det er så yndet, bliv dog i dynet. Havet er skønt. Hvis du vil høre historien en gang til, behøver du ikke at spole tilbage. Du kan bare vende båndet.